alle sammen, og velkommen til den her video. Vi skal spille basket i dag, og der er nogle venner med i dag. Så det bliver hyggeligt. Lad os bare komme i gang. Og skal jeg tage mig sammen? Og det er Eris og Josef, vi skal sammen i dag. Og det er 2 minutter. Okay. Lad os se, om han kan score. Nej! Jeg skal score. Og så er det Eris. Og så er det min tur med, og der har mig. Jeg kan lade bagvål. Nej, er jeg fisk? Jeg skal komme. I vågen, jeg kan lade bagvål, så jeg kan skyde rigtig langt i bagvål. Ja, det kan faktisk. Ja. Jeg kan. Men det ikke bliver sådan en. Like this video, vi har prøvet vores bedste. Ja. Så please like denne video, og giv os 50 likes. Ja, det vil vi så gerne. Nå, Eris, hvad synes du til den her video? Godt. Okay. Må man like den her video, så ses vi.